Nok er Lhasa Apso en lille hund, men den har en stor personlighed. Den hører til blandt de selskabshunde, der optræder med stor værdighed. Det vigtigste for Lhasa Apso er tæt kontakt til familien. Lhasa er aktiv og nysgerrig og sætter pris på at røre sig. Af temperament er den munter og selvbevidst, opmærksom og ligevægtig, men lidt reserveret over for fremmede. Overpelsen er lang, rigelig, lige og hård, og hverken uld eller silkeagtig. Der er moderat underuld, og pelsen kan også holdes nedklippet eller en valpeklipning.